Wir eiligen. Wir brennen. Auf, oh Helme, Mann! Auf, oh Fan! Oh, wir eiligen. Wir haben Knie. Wir werden verloren, der Stobelt, Bro. Så det var det besked for alle i Sønderjylland. Det er kun jernkrig, det betyder noget. Den her. Og dyffelkrig. Jeg tror et orm, før jeg så dem. Jeg så dem alle. Hvor mange? Det var før. Kan de svømme? Nej. Godt. Jeg tager spritet tilbage til alles. Hvad mener du med det? Jeg har været hele nøffelen over rundt. Jeg har set dåser med pant og folk untræle, men det her... Det er det eneste, jeg har set, der har fået mig til at ski i bags.